Velkommen til denne udsendelse fra Troens Ord. Lyt med og vær velsignet. Halleluja. Himmelske Far, vi takker dig, Jesu mægtige navn. Far, vi takker dig for det her fantastiske privilegium, Gud. Far, du siger, vi med fuld frimodighed kan komme ind foran din nådens trone, far. Fra den her formiddag, der er vi forsamlet som dit legeme, Gud. Ind foran din nådens trone, Jesus. Sikke et privilegium. Halleluja. Halleluja, Jesus. Halleluja. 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 Amen. Tak, Jesus. Har alle fået noget i ørerne, som ikke forstår flydende dansk? Nej. You all understand me? Ja, yeah, if I speak English. Okay. Halleluja. Okay, jeg tror, der er nogle høre ting på vej, der sidder på stykker, der mangler. Amen. Halleluja. Der sidder tolk op i buret, så jeg håber, du kan følge mig den her formiddag. Amen. Halleluja. Er det ikke herligt at være sammen med dig? Det gør noget at komme sammen. Amen. Det gør noget, når du og jeg som Herrens folk kommer sammen. Amen. Om det så bare over en kop kaffe. Bare det er en bror og en søster, du sidder overfor. Halleluja. Er det sandt? Så bliver kaffen lige pludselig noget bedre. Amen. Halleluja. Jeg skal læse nogle ting for dig. Formidle noget, som Gud har lagt på mit hjerte, som jeg tror er enormt vigtigt for du og jeg i den her tid, at vi griber fat i, hvem vi reelt er. Peter sagde nogle fantastiske ord. Tak, Peter. Både sang og det, du sagde, det var så godt. Og lad du mærke til, at han sagde, at den her kirke bliver fyldt. Okay, det betyder ja, eller hvad? Og så, når det er sådan, det er. Og så siger Peter, jeg ser det måske ikke med mine fysiske øjne. Nej, det er jo faktisk sandt. Okay, det må vi jo sige ja til. Men det er jo ikke ens betydende med, at det, som Herren har sagt, ikke kommer til at ske. Amen. Det kommer præcis til at ske sådan, som Herren han har sagt. Amen. Vi kan hverken gøre fra eller til, det kommer til at ske, som Herren han har sagt. Og dog er det ikke helt sandt, at vi hverken kan gøre fra eller til. For det kræver, at du og jeg, vi stepper ind i det, griber fat i det, lever i det og gør det os til et med det, som Herren han har sagt. Amen. Hvis vi gør os til et, med det, som Herren han har sagt, ved du hvad, så vil vi steppe ind i alt det, som han har sagt. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg er virkelig... Tak, Jesus. Gud, han er god, venner. Amen. Og hans løfte, de kan ikke rokke. Der kan ikke rokkes, hvis hans løfter. Har du fundet ud af, at et menneske kan sige et den ene dag, og så den næste dag, så er det en helt anden retning, der bliver talt. Vi ses på onsdag, og så kommer du til onsdag. Nej, jeg har sagt, vi skulle være sammen i dag. Du ved, mennesker kan svigte, og kan have forskellige holdninger, som kører op og ned, og til højre og til venstre. Men Gud, han er altid den samme. Amen. Har han sagt det, så har han sagt det. Punktum. Ved hans sår fik jeg læt om. Punktum. Så kan det være, at nogle gange, vi ikke ser det eller mærker det i vores fysiske krop. Men skal vi så begynde at slette i Guds ord? Nej. Fordi Herrens ord er Herrens ord, og det står fast til evig tid. Amen. Siger han ikke, at Herrens ord vil bestå, og alt andet vil forgå? Halleluja. Halleluja. Amen, og tak, Jesus. Så himmelske far, vi takker dig for den her fantastiske dag, Gud. For den her formiddag inden for din nådens trone. Amen. Halleluja. Halleluja. Der var et vers, som ramte mig fuldstændig, så jeg væltede bagover stolen, selvom jeg stod op. Så ramte det mig. Og det vil jeg gerne dykke lidt ned i. Du ved, vi lever i en tid, hvor...
Lad du mærke til, at Peter Light, pastor Peter Light, sidste søndag, så siger, så stod han sådan her, så siger han, har du fundet ud af, at verden er i et mess? Kan du huske, at stod sådan og sagde det? Har du fundet ud af, at verden er i et mess? Og vi er, ja, det har vi. Det har vi fundet ud af, at verden er i et mess. Og så kan vi sige, ja, men en tostatsløsning, Jørgen. Bare vent til, der kommer en tostatsløsning. Bare vent til, at Ukraine og Rusland laver en fredskontrakt. Bare vent til, der bliver ro omkring Taiwan og Kina. Bare vent til. Skal jeg hilse dig at sige den ting? Det ændrer ikke på det mess, som er i verden. Det bliver ikke bedre, venner. Men Peter sagde noget så godt, men en over dig og mig. Halleluja. En over Herrens læme. En over du og jeg som Herrens folk. Amen. Så kan det storme, og det kan ruske, og verden kan være, hvad den nu vil være. Men over du og jeg, så har vi et ord at stå på, som er Herrens ord. Amen. Halleluja. Jeg vil gerne læse lidt for dig fra 1. Korintherbrev, kapitel 2. Tak, Jesus. Og jeg starter fra vers 6, så læser jeg lige lidt, og så dykker jeg lidt ind i det, jeg lige har læst. Amen. Der står sådan her fra 1. Korinther 2, vers 6. Dog visdom taler vi om blandt de fuldkomne, men ikke en visdom, som er af denne verden, eller fra denne verdens forgængelige herskere. Vi kan have en leder i dag og i morgen, så fordi ting forgår i den her verden. Hvad vi taler om er Guds hemmelige visdom, som var skjult, men som Gud allerede før tidernes begyndelse havde bestemt skulle føre os til herlighed. Amen. Den visdom har ingen af denne verdens herskere kendt. Halleluja. Prøv lige at tygge på det her lidt. Der er en visdom, som fører du og jeg til Guds herlighed, som verden ikke kender til. Men det kan være, at der findes vise mennesker i verden. Absolut. Der findes dybt intelligente mennesker, som er vise i mange ting. Men Guds visdom har du og jeg adgang til. Og den visdom fører os ind i Herrens herlighed. Amen. Er det ikke fantastisk? Prøv lige her. Prøv lige, nu kigger du på tolleren søn fra København. Men jeg har via Guds visdom. Så det har intet med status at gøre. Jeg kan have nok så mange, høj uddannelse. Er det en eller anden slags, det spiller United ingen rolle. Det handler om, det er, at du og jeg som Herrens folk har Guds visdom. Amen. Som verden ikke har. Vi har noget, som den her verden ikke har adgang til. Den visdom har ingen af denne verdens hersker kendt, for havde de kendt den, ville de ikke have korsfæstet herlighedens herre. Men som der står skrevet, og jeg er inde i vers 9 nu her, hvad intet øje har set. Som Peter sagde, ser jeg det med mine fysiske øjne? Nej, men hvad ser han det med? Hvad ser du og jeg det med? Vores åndelige øjne. Amen. Hvad intet øje har set. Og så siger han sådan her, og hvad intet øre har hørt. Hvad der ikke er opstået i noget menneskes hjerte. Er det fantastisk? Det, som Gud har beredt for dem, der elsker ham. Halleluja. Så der ligger ting, som Gud han har beredt for du og jeg. Noget, som vi endnu ikke har set, og det har vi lige viden om før, eller talt om før, at det her hus bliver fyldt. Amen, det her hus bliver propfyldt. Der kommer til at være så mange mennesker inde i den her sal, så vi ikke kan have gudstjeneste på en og samme gang. Vi må nødt til at fordele det. Ser vi det vores fysiske jeg lige nu, så kan vi tale tomme stole. Men det kommer til at ske, for vi må tage og gribe det i vores ånd og se det med vores åndelige øjne. Så hvad intet øje har set, hvad intet øre har hørt, og hvad der ikke er opstået i noget menneskes hjerte. Det, som Gud har beredt for dem, der elsker ham. Halleluja. Elsker du Jesus? Amen. Halleluja. Hvis vi elsker ham, så ligger der ting, som vi endnu ikke har set. Halleluja. Så står der noget her, og det er ligesom noget af det, jeg vil have fat i. Det har Gud åbenbart for os. Hvad har han åbenbart for os? Det, som vi endnu ikke har set. Det, som vi endnu ikke har hørt. Det, som der endnu ikke er opstået inde i dit hjerte. Det har Gud åbenbart. Åbenbart? Men jeg har ikke set det. Hvad mener du med åbenbart, når jeg ikke kan se det? Halleluja. Der ligger en hemmelighed her, venner. Det er en åbenbart for du og jeg ved sin ånd. Amen. Gud styrer bare hellig ånd.
Han har åbenbart ting for os ved sin ånd. Og der står sådan her. For ånden renser alt. Ånden renser alt. Selv Guds dybder. Der ligger ting for du og jeg. Der ligger ting at vente på dig. Ting, som du har hørt profetisk over dit liv. Ting, som du har drømt. Ting, som du endnu ikke har set. Der ligger ting at vente på mig. Og der ligger ting at vente på det her hus. Amen. Og hvordan griber vi fat i det? Jo, han siger, at han har åbenbart det for os ved sin ånd. For Guds ånd går ind i dybet af Gud. Halleluja, der ligger ting dybt, dybt inde i Gud, som kun hans ånd kan komme ind og hente fra. Halleluja. Det er derfor, verdens visdom står af. Verdens visdom kan ikke komme ind i Guds dybder. Men det kan den ånd, som han har givet adgang til. Den, vi har fået adgang til, den ånd, som du og jeg, vi er en bærer af. Den ånd, som bor inde i du og jeg. Tænk dig, prøv lige at tænke den tanke her, at vi er et tempel, et bolig for Guds styrbare hellige ånd. Er det ikke fantastisk? Den ånd, min ånd og Guds ånd er et. Bibelen siger, at jeg er en ånd med Gud. Så der ligger ting, og du ved, vi kan, det der er så farligt, eller ja, farligt ved at være et menneske, det er, at sjælen kan tage over, og så kan vi tale os ud af det, som Gud reelt har sagt, at vi skulle ind i. Fordi vi ikke er tålmodige, fordi vi er utålmodige, og så taler vi os ud af det, som Gud har sagt. Men Gud han siger, jeg er én ånd med hans ånd. Jeg er én ånd. Det vil sige, du kan ikke splitte din ånd, som Gud har lagt ned i dig, kan ikke splittes med Guds egen ånd. Og i samarbejde med din ånd og hans ånd, som er en ånd, den, der kan du gå ind i dybden af Gud og hente det frem, som ligger og venter på dit liv, på mit liv og på os som menigheden troens ord. Halleluja. Vi er nødt til at komme ind og have et samspil, et endnu større, endnu tættere, endnu stærkere samspil med Guds dyrebare Helligånd. Halleluja. Ånden kommer ind i dybden af Gud. Renser Guds hjerte og tager det frem, som ligger i dybt inde i Guds hjerte, som er for dig, for mig, for troens ord, netop til den her tid. Men hvis vi ikke har den her hunger efter at komme tættere på ham, nu håber jeg ikke, du går for stærkt. Sorry. Hvis vi ikke har en hunger efter at komme tættere på Jesus, have en relation med ham. Du ved, han siger i Johannes 7:37, at den, der tørster, skal komme til mig at drikke. Den, der tørster. Ja, men jeg fik noget at drikke for 15 år siden, har jeg sagt før. Ja, tak. Men hvis du kun fik et glas vand for 15 år siden, så var du her ikke i dag. Vi kan ikke klare os uden fysisk vand, og vi kan heller ikke overleve uden at drikke af Guds styrbare ånd. Slet ikke i den her tid, venner. Hvis vi ikke har en relation med Jesus, hvis vi ikke er tæt connected på hans styrbare ånd, så holder vi stadig desværre ikke distancen. Amen. Så snubler vi ind målet, venner. Men der er kamp om fællesskab med ånden. Prøv at tænke, hvor hele kirkens historie har der været kamp om, hvorvidt vi må bede i tunger offentligt. Og det skræmmer folk, der kommer ind. Eller, du ved, så har der været tusinder af forskellige undskyldninger for, som fjenden har sat ind. Og så er det blevet til smarte doktriner, og det ser rigtig fint og flot og fornemt ud. Men sandheden er, at det er noget, fjenden har lagt ind for at stikke dine og mine vinger. Fordi ånden skal have alt den plads, han overhovedet skal have i dit og mit midte. Amen. Halleluja. Han sendte sin ånd. Han tog hjem Jesus og sendte sin ånd. Halleluja. Og han bor i du og jeg. Han har taget plads i vores midte. Halleluja. Men Gud, hans hellige ånd renser Guds dybder. Amen. Og som jeg sagde før, faren ved at være et menneske er, at knuppen nogle gange kan tage over. At vi kobler ånden fra og kører på vores egne erfaringer. Og så tror vi, at vores egne erfaringer kan læse morgendagen. Hvis nu Helligånden vil noget helt andet for i morgen, men jeg har altså en erfaring om, hvordan det plejer at blive på den her tid året, for eksempel. Eller vi kan ikke se ind i fremtiden uden Guds ånd. Vi aner ikke, hvad der sker i morgen, hvis vi ikke har en connection tæt forbundet på Guds styrbare ånd. Er det sandt? Ja, det er i hvert fald sandt. Amen. Halleluja. For hvem ved i vers 11, ved hvad der bor i et menneske, undtagen menneskes egen ånd? Således ved heller ingen anden end Guds ånd, hvad der bor i Gud. Så siger han sådan her i vers 12. Vi har
ikke fået verdens ånd. Amen. Prøv lige en gang at tænke dig over, hvor meget verdens ånd ønsker at komme ind og få plads i Kristi læme. Hvor meget verdens ånd bilder Kristi læme ind, at vi har verdens ånd. Hvis vi så er nærstuderet og tænkt over det, så er det ekstremt meget og mange gange, verdens ånd kommer ind og bilder os ind, at det er ham, der skal være her. Er det sandt? Men ved du hvad, Bibelen siger, at vi har ikke fået verdens ånd, men ånden fra Gud. For at, kommer det lidt igen, for at vi skal vide, hvad Gud i sin nåde har givet os. Amen. Hvad har han givet os? Det, der ligger inde på dybet af hans hjerte. Det, der ligger inde i dybet af Gud. Hvordan kan jeg komme ind og få fat i det? Jo, det kan jeg ved at have en connection, ved at være tæt forbundet på hans dyrebare hellige ånd. Amen. Ånden. Vi har fået ånden. Halleluja. For at vi skal vide, hvad Gud i sin nåde har givet os. Halleluja. Jeg tror på, at jeg er ret overbevist om, at vi står foran forandringer, venner. Det her hus står foran ekstreme forandringer. Gud han kommer med sin kraft, med sin herlighed. Gud han kommer med en vind af Helligånden og ryster hele det her hus i sin grundvold. Men ikke nok med det, nationen vil blive rystet. Amen. Og hvis vi ikke glider med ham, hvis vi ikke samarbejder med ham, hvis vi ikke kommer ind i takt med ham, så bliver det sådan noget tid. Gud han vil se den her nation forvandlet igennem sit læme. Amen. Gud han vil komme ind i vores midte. Og vi er nødt til at koble os og gå i takt med Guds styrbare ånd. Halleluja. Er det sandt? Halleluja, det vil han. Men det kræver noget af mig. Det kræver noget af dig. Det kræver noget af os alle sammen. Vi har fået Guds ånd. Vi har ikke verdens ånd. Så hvad er vi nødt til at korte af? Verdens ånd. Vi er nødt til at korte nogle ting af i vores egen liv. Der står sådan her i vers 13. Om dette taler vi ikke med ord, som menneskelig visdom har lært os, men med ord, som ånden har lært os. Og vi tolker det åndelige for åndelige. Et sjæligt menneske tager ikke imod det, der kommer fra Guds ånd. Det er en dårskab for sådan et menneske, og det kan ikke fatte det, for det bedømmes kun ved åndens målestok. Amen. Så vi har en sjæl. Er det sandt? Og sjælen gør, at vi kan have nogle ting, som vi nyder i vores liv. Det kan være, at du elsker at se fodbold inde på stadion lidt længere nordpå. Eller du har nogle andre ting, som du godt kan lide. Du ved, vores sjæl er jo herlig. Eller du vil ud og fiske og fange en god laks. Eller du vil, du har måske bukken i kornet, så elsker du at gå på jagt. Du ved, vores sjæl, og det er vigtigt at pleje sjælen. Altså, vi består af tre dimensioner. Et læme, et sjæl og et ånd. Amen. Så vi er ikke rent åndelige mennesker, som bare svæver rundt, og vi kan nærmest ikke sige noget til hinanden, hvis det bliver klap på skulderen. Går det? Vi er mennesker. Men vi har en ånd, og den ånd behøver at tage over i alt, hvad vi foretager os. Amen. Selvom du sidder og ser en god fodboldkamp. Halleluja. Eller hvad det måtte være, du nu har interesse. Du ved, David han siger sådan, min sjæl, lov Herren. Jeg tolker det sådan, som om, at nu tog sjælen altså bare ham på afvejen. Så begyndte tankerne bare fare derud, eller frygt kom ind, eller du ved. Og så må han bare lige stå og min sjæl, nu tiger du bare stille og tilbeder Jesus. Kan jeg sige det? Ja, det kan du, for det er din ånd, der bestemmer. For mange år siden, så var Jim og jeg til noget seminar med en herlig, skøn amerikansk missionær. Og hun lærte nogle ting. Hun lærte også nogle ting. Jeg glemmer det aldrig. Vi består af tre ting. Læme, min sjæl og min ånd. Og rækkenfølgen er sådan her. Mit læme underordner dig under min sjæl. Min sjæl underordner dig under min ånd. Og du, min ånd, underordner dig under Guds ånd og ingen anden. Amen. Så det er vigtigt, at vi sætter ånden på absolut højeste plads i vores liv. Halleluja. For det sjældent menneske, siger Bibelen i vers 14, tager ikke imod det, der kommer fra Guds ånd. Vi kan ikke gribe Guds løft. Vi kan ikke. Jeg kan ikke læse, at ved hans sår har jeg fået lært om med min sjæl. Jeg kan læse det, men jeg forstår ikke, hvad det reelt betyder.
eller andre af Guds løfter. Hvis jeg læser det, jeg havde en gang, da jeg kom til tro, så som min gamle kollega, så siger han, Jørgen, fatter du det ikke? Det er bare en gammel røverhistorie. Det er fyldt med røverhistorier. Og sandheden er, hvis du læser det ud fra din sjæl, røverhistorie, det er måske for meget sagt, men du ved, så bliver det bare en roman. Så læser du bare. Men vi er nødt til at gribe tingene i vores ånd. Amen. Halleluja. Et sjældent menneske tager ikke imod det, som kommer fra Guds hånd, for det er en dårskab for sådan et menneske. Så sådan et menneske, det er til sådan lidt latterligt gøres. Bliver du voksen? Ej, kæreste venner. Du ved, så kan der være mange kommentarer fra sådan et sjældent menneske. Fordi det er en dårskab, altså det er en ringeagtelse for sådan et menneske, hvad Guds ord siger. Har du mødt sådan nogle mennesker? Ja. Fordi man bygger sit liv på sin egen forstand, på menneskelig visdom, men vi er nødt til at gribe ting i vores ånd, venner. Det åndelige menneske, vers 15, derimod bedømmer alt. Men selv bedømmes det ikke af nogen, for hvem kender Herrens tanker og kan belære ham, men vi har Kristi tanker. Halleluja. Hvordan får jeg fat i Kristi tanker? Hvordan griber jeg fat i det, som ånden han har at sige? Det er ved at gøre mig til ven med ham. Ved at koble mig tæt på ham. Ved at have en relation med ham. Ved at du ved, som Judas han siger, opbyg dig selv på din høj, hellige tro. Og har jeg en høj, hellige tro lige frem? Ja, be i ånden. Hvordan opbygger jeg mig selv? Ikke ved at sætte mig ned og memorere og gøre ved, du ved, ud fra min sjæl, men jeg er nødt til at be i ånden, så vil jeg opbygge mig selv. Halleluja. Og så kan vi komme ind og fange Kristi tanker. Og så kommer vi ind og fanger det, som Gud han har i sit hjerte for du og jeg. Halleluja. Men det er simpelthen så vigtigt, at vi forstår det her. Have den tætte forbindelse. Connection. Samarbejde med Guds ånd. I vers, kapitel 3, 1. Korinther 3. Og jeg kunne ikke tale til jer, brødre, som til åndelige mennesker. Det er næsten skræmmende, ikke også? Han har givet dem ordet. De havde fået ordet. Så kommer han og siger, men jeg kan ikke tale til jer som åndelige. Jeg måtte tale til jer som kødelige mennesker. Altså mennesker, som lever ud fra sin sjæl. Mennesker, som tænker ud fra verdens ånd. Mennesker, som forsøger at agere ud fra det, de kan forstå. Som til spæde i troen på Kristus. Jeg gav jer mælk, ikke fast føde. For den kunne I endnu ikke tåle, og det kan I heller ikke nu. For I er stadig kødelige mennesker. Sjælige mennesker. Mennesker, som forstår og agerer ud fra verdens ånd. For når der er misundelse og splid i blandt jer, er I så ikke kødelige eller sjælige og lever, prøv lige at høre, og lever slet og ret som mennesker. Tænk dig, han siger det. Når en siger, jeg hører til Paulus, en anden anfører, jeg hører til Apollos, er I så ikke slet og ret mennesker? Prøv lige at gribe den her, at Paulus siger til menigheden i Korinth, hvad er der gang i? Hvad har I gang i? I lever jo som mennesker. Og så kan du sige, er vi ikke mennesker? Jo? Hvor er de har koblet ånden fra og levet som sjældige mennesker. Du ved, dengang Gud han formede Adam, Gud han tog af jordens muld, siger den danske støv, tror jeg den engelske siger, og han formede Adam. Prøv at forestille dig, at her der lå der bare en person. Nu leder jeg lige efter en, jeg kan bruge. Halleluja. Amen. Jeg tænkte Emil, men han har garanteret ind og passe på. Kasper, kom. Her lad lå. Gud, han formede Adam. Kom, Kasper. Du var lige den nemmeste. Og så bare lige lægge dig ned her. Okay, sådan. Så Gud, han formede Adam. Og Adam, han lå der som en form. Ikke også? Og så ved du, det skal selvfølgelig nok lade være, men Gud han bøjede sig ned, og så pustede han livsånde ind i hans næsebor. Før Gud pustede ind i ham, var en form af et menneske, men så pustede han livsånde ind i ham, og han gik fra bare at være et form af et menneske, til at være en levende ånd, eller en talende sjæl, men jeg tror min siger et levende væsen. Men der kom liv ind i ham, der kom ikke bare Guds åndedræt ind i ham, men han gik fra... Han gik fra at være en form, tak skal du have, en form, som Gud havde skabt, som lå der helt stille, og så pustede han hans egen ånd ind i ham. Og så kom der det, som fra han var en menneske, så kom Guds ånd i ham.
Og så blev han en talende ånd, tror jeg, den anden skal sige. En oversættelse, en talende ånd. Så det er den ånd, som Gud han pustede ind i ham. Så den form, som Gud har lavet, begyndte lige pludselig at agere og bevæge sig og rejse sig op, fordi der kom liv ind i ham. Så når Paulus taler om de her korinter, er I slet og ret mennesker, så er det en form af mennesker, som har koblet Guds ånd fra. Tænk dig, han siger til dem, hallo, hvad har I gang i? I lever bare som mennesker. Og det er det, der er faren for du og jeg, er Kristi dame i den her tid. Fordi verdens tid, som kommer med et pres ind på du og jeg, og forsøger at stække vores vinger, og forsøger at bilde os ind, at vi kan klare den fint ud i Guds ånd. Det har vi gjort i mange, mange generationer. Og så vil der komme mange forslag til, at man kan messe som en kopi af at tage de tunger. Og der kan være mange ting, som vi har jo klaret os uden Guds ånd. Men Paulus han siger til dem, kæreste venner, I lever bare som mennesker. Slet og ret som mennesker. Det vil sige, den ånd, som Gud har pustet ind i Adam. Før syndefaldet, venner, der var han en talende ånd. Han hørte Gud, han så Gud, han kommunikerede med Gud, han vandrede sammen med Gud i haven. Er det fantastisk? Du er ikke sådan, at han bare følte, at Gud er her, når han var sammen med ham. Lige så vel som jeg kan tage Pastor Erlings hånd, så tæt var Adam på Gud. Amen. Er det ikke fantastisk? Tænk dig sådan, at Gud skabt mennesken til at være så tæt på connected. Men så ved vi, der kom ting ind efter syndefaldet, hvor de rørte af frugten. Og Adam havde fået, at hvis du spiser af frugten, så skal du dø. Og så kan vi sige, dø? Døde han? Nej, han levede 962 eller sådan noget. 963 år. 30. Han blev en gammel mand. 930 år. Så han døde ikke rent fysisk. Men hans ånd døde. Hans tætte relation med Gud døde. Det var så grælt. Så derefter syndefaldet, så hørte de Gud komme, og de var vant til, at han kom. Men i stedet for at løbe ham i møde og få en kram af deres far og deres dyrebare skaber, så gemte de sig, fordi der var kommet noget ind imellem dem og ham. Og ved du, det er det, verdens ånd vil gøre. Komme ind imellem du og jeg. Ind imellem os og Guds ånd. Og så bliver det sådan et kopi af det, det reelt skulle være. Men før syndefaldet, der levede han som en talende ånd. Som et levende sjæl. Amen. En form, som Gud havde pustet, ikke bare åndedrag ind i. Vi siger jo åndedrag, ikke også? Så det er vores ånd, men det er vores pust, det er vores lunger, vi kan høre, der bevæger sig. Men Gud han pustet sit liv ind i den form af et menneske, som rejste sig op. Så efter syndefaldet, så blev de kun mennesker. Så fra at være en levende, talende ånd, gik de fra til at være et menneske, som flygtede og gemte sig, og var ræd for at have en relation med Gud. Dybt tragisk. Og du ved, så kom ting, der Gud, han gav mennesker en ny chance. Er det ikke fantastisk? Tænk dig pinsen. Har du tænkt på pinsen et øjeblik? Tænk dig pinsen. Gud, han sendte sin ånd på ny ind om ind. Er det ikke fantastisk? Gud, han gør ikke forskel. Gud, han søger efter et villigt hjerte, som er villigt til at lade sig bruge og lade sig fylde af ham. Det, der sprang ud af teksten og ramte mig, det var det her. Tænk dig, I lever slet og ret bare som mænd. Men ved du hvad, vi må komme væk fra det, at være lidt af den her verdens tidsånd. At være lidt af at være et sjælisk menneske. Midt i vores alle interesser, som jeg sagde før. Det er herligt med nogle gode interesser. Det er godt at se en god håndboldskamp, eller sådan noget. Eller hvad det nu er til. Men det må aldrig nogensinde komme ind og tage overhånden den plads, som Guds ånd skal have i vores liv. Amen. Lever I så slet og ret ikke kun som mænd? Jeg tror på, at Gud han kommer i en tid og puster nyt liv ind i sit læme. Halleluja. Gud han puster nyt liv ind i du og jeg som hans læme. Der vil komme til at være en endnu større forskel på hans folk og verdens folk. Som nat og dag. Derfor er det vigtigt, at vi er klar til at komme ind i det, når presset bliver endnu større. Og det kan vi kun ved at have den her tætte fællesskab med Helligånden. Amen. Halleluja. Tænk dig, han siger, ved I ikke, at I er i Guds tempel? Ved I ikke? Og nogle gange så kan mennesker glemme det. Men vi er et tempel for Guds ånd. Guds ånd har taget plads i du og jeg. Amen. Jeg skal lige finde noget til dig her.
Halleluja. Amen. Halleluja. Og jeg ved godt, man kan tænke, ja, det har vi da ført før. Og det er præcis det, der er problemet. Og så kommer man ind i en trummelrum. Men vi er mere ånd, end vi er mennesker. Vi er mere ånd, end vi er sjældige. Amen. Kødelige, dødelige, kalder den corner, tror nok den engelske kalder det. Altså, er dødelige. Vi har Guds liv inde i os. Og ud fra den kan vi gå morgen derind i møde. Amen. Halleluja. Halleluja. Galaterne 5 og vers 13. Brødre, I blev kaldet til frihed. 5, 13. Brug blot ikke friheden som et påskud for kødet, men tjen hinanden i kærlighed. For hele loven er opfyldt i dette ene ord. Du skal elske din næste som dig selv. Men hvis I bider og slider i hinanden, så pas på, at I ikke æder hinanden. Hvad jeg mener er, I skal leve i ånden og ikke følge kødets lyst. For kødets lyst står ånden imod, og ånden står kødet imod. De to ligger i strid med hinanden, så I ikke kan gøre, hvad I vil, men drives i, eller jeg har skrevet sådan her med små bogstaver, gå i takt med ånden, er I ikke under loven. Så kan du se vigtigheden i, at være ledt af Guds ånd. For Guds ånd står kødet imod. Mit kødelige jeg vil hele tiden forsøge at have det sidste ord, men min ånd står kødet imod. Men og så nu tættere jeg er, desto mere fællesskab jeg har, desto mere jeg beder i tunger og opbygger mig selv, desto stærkere er jeg, når kødet forsøger at banke på og komme ind med gamle, elendige tanker, for eksempel. Eller måder at agere på. Halleluja. Halleluja, Jesus. Tak, Jesus. Der står sådan her i 2. Peter. 2. Peter 1. 2. Peter 1. Og lad os bare tage fra vers 3 af. Alt, hvad der behøves til liv og til Guds frygt, har hans guddommelige kraft skænket os. Har hans, hvem er den guddommelige kraft? Det er Helligånden. Alt, hvad der behøves til liv og Guds frygt, har Helligånden skænket os. Amen. Gennem erkendelsen eller gennem kundskaben af ham, der kaldte os med sin herlighed og sin styrke. Så står der sådan her i vers 4. Og dermed, altså gennem kundskaben eller igennem indsigten om Guds ånd, dermed har han også skænket os sine store og dyrebare løfter, så I ved dem kan slippe fri af forkrænkeligheden i denne verden med dens begær og fordel i guddommelig natur. Halleluja. Så igennem hans guddommelige kraft, altså Helligånden, igennem en erkendelse og en kundskab omkring ham, kan vi slippe fri fra forkrænkeligheden i denne verden. Og vi kan få fat i hans styrbare løfter. Amen. Så det er erkendelsen af og en forståelse af et fællesskab, et samarbejde, en dyb afhængighed af ham, som gør, at jeg får indsigt i alle Guds løfter. Amen. Jeg kan ikke gribe det, som jeg sagde før, ud fra min sjæl. Jeg er nødt til at hive fat i det, ud fra min ånd. Halleluja. Halleluja. Jeg må og skal hive fat i det, ud fra min ånd. Og jeg tror bare, det er så vigtigt, at vi fanger det her. Jeg ved godt, at vi ved det. Men tidens historie gør, at der kommer ting ind i vores liv, som ligesom sætter et filter over. Det kan være, at du har været under forsamlinger, som har haft nogle doktriner af forskellige slags, som har sat et filter over det, som Herren han taler. For eksempel kan det være, at du har født og opvokset et sted, hvor man ikke tror på Guds lægende kraft. Og det var i apostlenes tid. Mirakler er ikke til os. For eksempel. Men mirakler er til os. I dag, i den her tid. Amen. Halleluja. Gud han vil, at hans lægeme skal leve fuldstændig sygdomsfrit. Og det kan du ikke sige, så siger jeg det bare lige en gang til, for det er det, han vil. Han vil, at hans lægeme skal leve sygdomsfrit. Og nogle gange, så ved vi godt, og jeg kender på mig selv, at det er ikke altid sådan, det er. Men det ændrer ikke ved, at Herren han har sagt, at det er sådan, han vil have det. Hvordan kommer jeg ind i det? Jeg er nødt til at gribe det ved min ånd. Jeg er nødt til at, du ved, Paulus han siger sådan her, jeg taler meget mere i tunger end nogen af andre. Hvorfor gjorde han det? For han vidste, at det var derigennem, han opbyggede sig selv. Halleluja.
Han havde en åbenbaring af Gud. Han var, da han mødte Jesus, der fik han en åbenbaring, og han var væk i mange, mange år, hvor han havde været undervist af Herren selv. Prøv lige at tænke det. Vi kan blive undervist. Jeg ved godt, at han blev undervist, for han åbenbarede rigtig mange ting. Men du kan blive undervist. Jeg kan blive undervist af Herren selv. Når jeg går ind foran Guds trone, som Peter han sagde om natten, så dukker der noget op. Skriver han det ned. Det er en undervisning. Peter, hør lige her, sådan her. Jørgen, hør lige her. Prøv lige at høre her. Amen. Men hvis vi har så meget af verdens ånd, af mit kødelige jeg, af min jeg, mig, mit og så lige mit eget, den der jeg-itis sygdom, som er ekstremt giftig, den kan tage så meget overhånd, så vi ikke hører fra Gud. Det kan svare til, at du står nede på bunden af et bassin inde i svømmehallen, som er knap 3-4 meter dybt, og du skal kommunikere med dem, der står op på inde i hallen. Det kan godt være, at du igennem vandet kan se, at de bevæger sig på grund af det klorvand, så er det jo klart, så du kan se, at der er nogen, der bevæger sig deroppe. Og de kan forsøge at sige en hel masse til dig, men du står 3,5 meter længere nede i vandet, og du kan ikke høre noget som helst. Men du mener, at du... Nå, det er det, de siger. Men du aner ikke, hvad de har sagt. Og sådan alt kan det være, forstår du billedet? Sådan alt kan det være, hvis der kommer for meget verdens ånd ind imellem du, dig og mig og Guds ånd. Og det er det, der er faren ved den her verdens tidsånd. Han vil have pladsen, men han skal ikke have en millimeter plads. Amen. Men det starter hos mig selv. Jeg er nødt til at have den der hunger. Johannes 7:37. Den, der tørster. Aha. Hvornår tørster jeg? Jamen, jeg er ikke tørstig. Jeg fik en berøring i 78. Det var herligt. Vi kom i en kirke op en gang, Iam og jeg og Philip op i, længere op i Nordjylland, af ældre mennesker, og den ene, han kom hver gang. Jeg kunne huske, da jeg var over på Københavns Hovedbanegård i 78. Og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at det var en fantastisk oplevelse. Men der er ligesom gået nogle år, så vi er nødt til dagligt at lade dig fylde af ånden. Amen. Dagligt er vi nødt til at have den. Nu er det godt at kigge tilbage, og man kan sige, hvor var det godt, men Jesus, det vil jeg ind i igen. Eller, du ved, vi er nødt til at være nuet sammen med Helligånden. Halleluja. Halleluja. Tak, Jesus. Så det, der bankede på mit hjerte, og det, jeg tror, Gud han vil sige til dig og jeg, vigtigheden i at koble dit kødelige jeg fra. Simpelthen bare kort det af. For kødet stå ånden imod. Og skal vi ind og se alt det, Gud har talt? Ja, det skal vi. Men vi kan kun komme ind i det, hvis vi har en tæt relation med Guds ånd. Amen. Som enkelte personer, og som menigheden troens ord. Halleluja. Så vi ikke... Så tænk dig, hvis Paulus kom forbi her en dag, og så kigger han, siger mig lige en gang, I lever slet og ret bare som mennesker. Ej, den skal vi aldrig nogensinde få at vide. Amen. At han må mærke ånden. At vi må mærke ånden i vores brødre og søster. Amen. At mærke Guds ånd bevæge sig i vores midte. Halleluja. Jeg er overbevist om, at vi vil se den her nation blive rystet i sin grundvold af evangeliets kraft. Halleluja. Guds løfter er så dyrebare. Guds løfter, Guds ord. Amen. Så lad os gøre det. Vi har en villighed og en hunger i vores ånd efter mere ham. Amen. Værsgo, pastor. Tak fordi du lyttede med til denne udsendelse fra Troens Ord. For mere information og for at kontakte os, gå til www.troensord.dk.